Lise Marie, velkommen til. Tak skal du have. Vi kender dig fra, at du har vundet første udgave af MGP i Danmark. Det er mange år siden. Det er mange år siden, og efterfølgende så har du turneret Kina rundt. Og du er lige blevet signet, ved jeg, på et pladselskab i USA, som blandt andet også har Osha. Ja. Ja, agtigt noget, ja. Må vi lige se, jeg er ikke så meget sådan for sælge, hvad hedder sådan noget, skændet før bjørnen er skudt, så lad os lige se, hvad der sker. Men jeg har været på et par ture i USA og spillet på Times Square og Playboy Mansion og sådan noget, så jeg har været godt i gang derovre. Hvad har været din største succes indtil nu? Altså, jeg synes, det er svært at definere succes, fordi succes er jo så mange ting. Det kan jo være, hvad skal man sige, processen hen til at lave et fantastisk nummer, eller spille et fantastisk sted, men jeg har faktisk ikke lyst til at sætte en pil i en ting, for jeg synes, sådan hele den her sådan, ting med at være artist og udvikle sig selv og finde ud af, hvad er det, jeg vil, og retninger, altså det er jo sådan en stor, fantastisk ting, synes jeg. Så, Herhjemme, der er du jo signet hos Nexus Music, som blandt andet har Nick & Jay. Og sidste år, der var du på turné med Morten Breum. Hvad var den fedeste ting fra jeres sommertur? Jeg synes, at Skanderborg var ret fedt. Det var klokken 12, og folk var bare på og totalt meget strobe, og jeg er glad for en god fest, så det var fantastisk. Hvis du frit kunne vælge af udenlandske og danske artister, hvem kunne du så godt tænke dig at arbejde sammen med? Jeg kunne da godt tænke mig at lave noget med Skrillex, eller med Avicii, eller der er mange fantastiske DJ's derude, og så vil jeg sige, jeg synes i Danmark, altså det er helt vildt så meget kvalitet der er i forhold til danske DJ's. Det er også derfor, jeg prøver sådan at nappe nogle af dem i gang imellem og få nogle tracks og sådan noget. Jeg synes, det er helt fantastisk.